Hej, og velkommen til den her lille screencast, der er fokus på historiefagets identitet, formål og faglige mål. Historiefagets identitet er egentlig bare en betegnelse for, hvad indholdet i historiefaget er. Og det handler jo dybest set om menneskers handlinger gennem tiden. Og det gælder både i ældre historie, det vil sige f.eks. antikken, nyere historie, f.eks. 1800-tallet, eller samtidshistorie, som er den nyeste historie. Historie er både et humanistisk fag, men også et samfundsvidenskabeligt fag. Historie er et humanistisk fag på den måde, at det har fokus på mennesket og dets handlinger og aktiviteter. Og så er det også et samfundsvidenskabeligt fag, fordi det har fokus på samfundet, det vil sige strukturer og overordnede samfundsmæssige sammenhænge som aktør. Historiefagets formål, jamen det er jo grundlæggende, at historie er en samtale mellem vores nutidige forestillingsverden, det vil sige den måde, vi nu og her opfatter og forestiller os verden på, og så vores spørgsmål til fortiden. Den her samtale, altså dialog mellem nutid på den ene side og fortid på den anden side, gør, at vi møder mange forskellige eksempler på, hvordan mennesker til forskellige tider i forskellige kulturer har indrettet sig og levet ting, der har skabt fællesskaber og samfund. Og det gør også, at vi måske bliver meget bedre til i nutiden at forstå andre kulturer, blandt andet. Det vil sige, at historiefaget udfordrer altså vores opfattelse af verden og skaber en form for grundlag for at se verden og tilværelsen på andre måder. Det udvider med andre måder vores horisont, det her fag. Historiefaget er også med til at udvikle vores personlige myndighed og vores kreativitet. For eksempel når vi skal træffe valg og indgå som aktive borgere i et demokratisk samfund. Altså udvikling af personlig myndighed betyder egentlig bare, at vi via historiefaget bliver klogere på os selv og dermed også bliver i stand til at træffe nuancerede valg. Og kreativitet betyder ikke sådan, at vi bliver bedre til at tegne for eksempelvis, men at vi bliver bedre til at tænke, bedre til at finde på nogle kreative løsninger på komplekse spørgsmål. Og historiefaget handler også meget om, at man ser historien ud fra, hvor man er i verden. Der er med til det her lille eksempel. Der står Geography lesson in an American's public school. Og så ser vi USA i midten af verden og ikke rigtig andet. Det vil sige, man har ofte kritiseret amerikansk historie for at have fokus på sig selv og ikke på resten af verden. Og det kan vi også anklage os selv for, at vi ser simpelthen verden igennem den kultur og den verden, vi lever i. Og det er altså det, historiefaget kan være med til at bryde. Det kan være med til at sætte flere lande på det her verdenskort. Historiefagets faglige mål. Det første, et langt fagligt mål, det er at redegøre for centrale udviklingslinjer og begivenheder i Danmarks historie, Europas historie og verdenshistorie. Herunder sammenhæng mellem nationale, regionale, europæiske og globale udvikling. Det er ikke noget, man bare sådan lige lærer på 2 moduler, men det her faglige mål skal altså også ses som et resultat af det samlede 3-årige eller 2,5-årige forløb, som vi skal gå igennem. Det vil sige, at i slutningen af 3.G skal vi gerne kunne leve op til det her. Okay. Det tager jeg lige væk det her. Sådan der. Det her faglige mål skal altså ses som et resultat af det samlede forløb. Så i slutningen af 3.G, så har vi nogenlunde styr på det her. Derudover så skal vi formulere historiske problemstillinger og relatere dem til vores egen tid. Så vi skal hele tiden vide, hvorfor vi arbejder med et eller andet givet emne i historie. Sådan bør det i hvert fald gerne være. Vi skal altså være meget bevidste om historiefagets relevans i nutiden. Historiefaget er faktisk meget mere orienteret mod nutiden og fremtiden, end vi går og tror. Vi bruger for eksempel hele tiden historien, både bevidst og ubevidst, og vi bliver præget af vores egen liv, når vi for eksempel skal fortolke historien, fordi vi netop tager udgangspunkt i vores nutid for at forstå fortiden. Så det har jeg også skrevet her, det jeg lige sagde. Så jeg vil bare lige sige, at jeres to-do-list pt. Det er stadigvæk at pay attention, selvom der er en masse snak, så vi prøver at gå videre. Tredje faglige mål, det er, at vi skal analysere samspillet mellem mennesker, natur og samfund gennem tiderne. Vi skal altså blive bevidste om, at der er en sammenhæng mellem mennesker, den natur, der omgiver os, og så de samfund, vi mennesker er med til at skabe. Her kan vi se sammenhæng mellem mennesker og natur, for eksempel i naturens betydning for det moderne samfund. Hvad gjorde for eksempel vulkanudbruddet på Island ved vores samfund? Der kan vi altså se, at verden og den måde, vores globale samfund hænger sammen på, i stadigvæk i høj grad er afhængig af naturens kræfter. Nummer 4. Vi skal altså analysere eksempler på samspil mellem materielle forhold og menneskers forestillingsverden. Og det handler meget om, hvordan menneskets forestillingsverden, det vil sige måder at opfatte verden på ud fra idéer om verden og tanker om verden. Hvordan har de her idéer og tanker påvirket vores materielle forhold? For eksempel den måde, vi producerer vores
varer på, og hvorfor en teknologi vi har til rådighed. Og hvordan har de materielle forhold omvendt påvirket menneskers forestillingsverden, det vil sige opfattelse af verden og vores sådan bevidsthed. Der er altså en sammenhæng mellem det materielle og så de idéer, mennesket går rundt og har. Der kan vi for eksempel tage og se på den kommunikationsrevolution, der fulgte med internettets udbredelse til almindelige mennesker. Det går altså ind og rører ved, hvorfor nogle idéer mennesket har om verden, når vi får en ny teknologi til rådighed. Derudover så skal vi forklare samfundsmæssige forandringer og diskutere periodiseringsprincipper. Og periodiseringsprincipper, det er for eksempel det her med, at vi inddeler historien i forskellige perioder. Lidt ligesom at vi inddeler en bog i forskellige kapitler, så inddeler vi altså også verdenshistorien i nogle bestemte kategorier. Og det er altså en central del af historiefaget at beskæftige sig med forandringer, og i særlig grad forklare, hvorfor noget forandrer sig. Vi skal altså ikke bare snakke om, så skete der det, så skete der det. Vi skal altså tale om, hvorfor skete der det og det. Den læreplan, altså bekendtgørelsen, som er bestemt sådan fra ministeriel side, er inddelt i sådan 5 overordnede perioder med tilhørende faglige områder, som vi skal igennem i historiefaget. Det første periode, det er indtil 1453, samfundets tilblivelse, hvor vi skal igennem sådan punkter som antikkens samfund, Danmarks tilblivelse, europæisk middelalder og verden uden for Europa. Så kommer næste periode, 1453 til 1776, nye verdensbilleder, hvor der er fokus på renæssancen, reformationen, oplysningstiden, kolonisering. Så skal vi til tredje periode, 1776 til 1914, brud og tradition, der omhandler om revolution af menneskerettigheder, dansk demokrati, national identitet, industrialisering, imperialisme. Så er der perioden 1914 til 1989, kampen om det gode samfund, der har ideologiernes kamp, velfærdsstaten, afkoloniseringen, murens fald som kernepunkter, og så den sidste, som er 1989 til i dag, der omhandler det globale samfund, hvor der fokus på Danmarks internationale placering, europæisk integration, nye grænser og konflikter. Det vil sige, at alle de her elementer skal vi på en eller anden måde igennem. Og det er ikke sådan slavisk, at så tager vi første periode, anden periode osv. Vi kan godt beskæftige os med de her perioder sådan på tværs af hinanden, ud fra for eksempel et tematisk forløb. Men grundlæggende set vil jeg egentlig bare råde jer til i historie, og så keep calm and love history. Det kan være ret komplekst, men spændende, hvis man gør en indsats. 6. faglige mål. Vi skal også reflektere over mennesket som historisk skabt og historieskabende. Historisk bevidsthed, altså det vil sige at være bevidst om historien, kende til den på en eller anden måde, handler om at erkende, at hver menneske er historisk skabt, og at hvert menneske også er med til at skabe sin egen og samfundets fremtid. Historisk bevidsthed kan vi også betegne sådan, at vi som mennesker hele tiden fortolker fortid, for at forstå den nutid, vi lever i, og at vi i den her proces udvikler forventninger til fremtiden. Det vil sige, enhver historisk og nutidig udviklingsproces, altså et resultat af valg, og ikke en eller anden udefinerbar udviklingskraft. Det vil sige, historien den kører ikke bare naturligt som et ur, men den er altså styret af specifikke valg og specifikke kontekster på forskellige tidspunkter. Enhver tid har så på den her måde sådan en ikke virkelig gjort fremtid, det vil sige alle de valg, der ikke blev taget. Så det her faglige mål handler altså meget om, at mennesker de skaber historie, men de er samtidig et produkt af historien. Fordi man jo fødes ind i en verden, der allerede er et bestemt sted, og man ikke kan undgå at blive farvet af den kultur og de rammer, man vokser op i, for eksempel. 7. faglige mål. Vi skal indsamle og systematisere informationer om og fra fortiden. Vi skal altså lære at kende forskellige informationskilder, særligt via internettet selvfølgelig, og vi skal trænes i at bruge lexikonværker, altså på nettet. Vi skal lære at se på kort og se på nogle statistikker, og så skal vi i høj grad kunne vurdere det her materiale og sortere og vurdere det i forhold til en given historisk problemstilling. Og historiske problemstillinger, det vil sige spørgsmål til fortiden, fylder meget i historiefaget. Så skal I selvfølgelig være yderst opmærksomme her, fordi history may lead to new insights. Og det er jo også noget af det gode ved historiefaget. At man kan simpelthen få en masse aha-oplevelser ud fra det her fag. 8. faglige mål er, at vi skal bearbejde forskellige artet historisk materiale. Materiale kan altså være alt muligt tekster og billeder og video osv. Og vi skal forholde os kritisk til eksempler på brug af fortiden. Vi skal altså møde historie på mange forskellige måder og i forskellige former. I historie der lærer vi blandt andet grundlæggende materiale og kildekritiske begreber, hvorudfra vi kan vurdere materiale, hvor omdrejningspunktet er det funktionelle materialebegreb eller det funktionelle kildebegreb.
Det lærer vi mere om senere. Derfor så skal vi også lære at være bevidste om, at den historie, der fremlægges for eksempel i undervisningsmaterialet, det kan være en grundbog, også er udtryk for en bestemt brug, et bestemt syn af historien. Altså der er tale om, også i en grundbog, en fortolkning frem for en anden. Netop fordi man kan have forskellige historiesyn. Derfor skal I heller ikke tage en grundbog I får. I skal ikke tage dens indhold som en absolut sandhed, fordi det er jo også en fortolkning af historien. Så vi skal altså lære at bestemme og vurdere det materiale, vi arbejder med i forbindelse med undervisningen. Det 9. faglige mål, det er, at vi skal demonstrere viden om fagets identitet og metoder. Vi skal altså vide noget om, hvad faget er, og så skal vi vide noget om, hvordan vi bruger faget. Metode er sådan set bare den måde, man arbejder med et fag på. Vi skal altså prøve at arbejde indsigt i, hvordan for eksempel tendensen i et historisk udsagn, det vil sige nogen, der siger noget i en tale, for eksempel afspejler dets ophav. Det kan være, at jeg vil holde en tale, hvor jeg har en bestemt hensigt, der skal frem. Så skal man selvfølgelig se på, hvorfor en person er jeg, og hvad vil jeg måske med det her, osv. Vi skal også se på, hvordan brug og misbrug af historien afspejler sig i historiske forløb. Vi kan for eksempel tage Lars Løkke Rasmussens nytårstale nu her, altså hvor han i høj grad nævner historien. Så på den måde bruger han jo også historien til at fremme nogle bestemte politiske synspunkter. Og i særlig grad så skal vi prøve at øve os i at udforme problemstillinger og opstille hypoteser. For eksempel, kan det passe, at USA gik ind i Vietnamkrigen for at forsøge at få kommunismen til at nu prøver jeg lige igen. Kan det passe, at USA gik ind i Vietnamkrigen for at forhindre kommunismen i at sprede sig i Vietnam, for eksempel. Det sidste faglige mål her, det er, at vi skal formidle indsigt, historisk indsigt endda, på forskellige måder, og så begrunde den her formidling. Formidling er dybest set det her med at videregive information, for eksempel hvis man skal holde et oplæg, eller lave en hjemmeside, eller producere et eller andet, der videregiver viden. Og vi kan altså styrke vores historiske erkendelse, det vil sige, at vi erkender historiens funktion og bevidsthed ved at formidle, det vil sige videregive information om historiske problemstillinger. Vi skal altså derfor i høj grad trænes i at formidle historiefaglig viden på forskellige måder. Det kan være skriftligt, ved at udarbejde en artikel, skrive en Wikipedia-artikel for eksempel. Det kan være mundtligt via oplæg ud fra præs i PowerPoint osv. Udarbejde produkter som mini-dokumentar, videofilm osv. Rollespil. Historiefaget er egentlig meget taknemmeligt fag, fordi man kan arbejde med det på mange forskellige måder. Og så vil jeg bare lige sige her til sidst, at you survived. Du klarede simpelthen 13 minutters tale, så godt klaret. Tak for nu.